Halløj, og det er min fucked up YouTube-kanal, hvor jeg laver random shit. Tada! Laurits. Det er bare fordi, da jeg var et lille barn, så der var ikke nogen, der gad at lege med mig. Jeg var helt alene. Havde ingen venner. Hver dag efter skolegang. Så kom jeg gående hjem. Helt alene. Blev drillet. Mobbet. Alt det der. Så en dag. Men, så fandt jeg en banan. Den var blå. Det var fantastisk. Mit liv. Det blev fantastisk. Jeg var glad. Jeg begyndte at få venner. Men så spiste jeg den. Alle mine venner forsvandt bare. Jeg var helt alene igen. Og så det der skete, det var, så kom det her. Men så kom det her kæmpe skib kørende ind på bredden. Kørende? Og på det skib, der var en masse blå bananer. Og så spiste jeg dem. Syg! Slutning. Ja. Det var helt vildt. Slut, brudt, finale. Fuck, jeg har bare tårer i